Hej folkens, hvad så der er, Lasse Vestergaard her. I dag er jeg i København på vej over til fisketåret, fordi jeg skal prøve Ubisofts nye spil, Starlink Battle for Atlas. Og jeg skal lige sige, at i starten af den video har den lavet samarbejde med og betalt af Ubisoft, hvilket naturligvis er sådan lidt lækker. Men jeg tænker, det kommer til at være meget sjovere, hvis vi bare hopper direkte over til eventet. Jeg har lige været her i 2 sekunder, og jeg har allerede hilst på nogle fans. Det er super fedt, men nu skal jeg altså finde det her Starlink her. Der er sikkert nogen af jer, der undrer jer over, hvad er det her spil her overhovedet? Det er et action-adventure-spil, hvor du med dit rumskib skal ud på et kæmpe eventyr. Og imens du spiller, der har du dit super fede fly på toppen af din controller. Og når du laver ændringer i virkeligheden på dit rumskib, så skifter det også med det samme ind i spillet. Og som I forhåbentlig ser på nogle af de opdateringer her, så er jeg altså nu i gang med at spille Starlink. Og der er tonsvis af mennesker herude, så jeg er virkelig glad for at få mulighed for at hilse på alle sammen. Det er vildt hyggeligt. But first, let me take a selfie. Troede I virkelig, det var det hele? Vi skal have endnu mere fart på. Der var mange flere selfies, men I må lige nøjes med dem her. Kort update herfra. Jeg har fået hils på gud ved, hvor mange fans. Det er så dejligt at se så mange af jer herude. Jeg har også fået spillet Starlink. Naturligvis her nu, der vil jeg lige spise en lille bitte smule mad. Og pst, det er sådan lidt lækkert. Nu er jeg færdig med min pause, og det er meningen, at jeg skal op og nørde noget mere Starlink. Nå, men altså, der er fuld gang i den, så det er super. Så er konsollerne og TV'erne simpelthen blevet fjernet efter at vi har nåttet Starlink i nok samlet 5 timer. Det var super fedt. Og specielt bare den her mekanik her med, at du sådan konstant kan ændre din battleship, det hedder det ikke. Ændre din fly, ændre din våben og ændre personen, der du flyver med. Det har været super sjovt det her, så tusind tak til Ubisoft for at invitere mig med. Hey guys, jeg sidder lige og redigerer videoen, og det er lige gået op for mig, hvor kort den er blevet. Og det beklager jeg naturligvis, men jeg vil bare gerne sige tusind tak til alle jer, der var der dukket op. Det var simpelthen så hyggeligt at snakke med jer alle sammen og få muligheden for at tage billeder med jer og naturligvis sidde og spille med jer. Og det kan godt være, at det lyder meget, at jeg var der 5 timer der på fisketøjet, men timerne de fløj simpelthen bare afsted, fordi det alt sammen var så sjovt. Jeg vil gerne høre fra jer derude, om det måske kunne være spændende, at der var lavet noget gameplay med det her spil her inde på YouTube-kanalen. Så må jeg naturligvis gerne lige skrive det ned i kommentarerne. Og naturligvis også, hvis du ikke kunne lide denne video, så husk lige at give den et kæmpe stort like osv. Og husk nu, at jeg kan finde meget mere omkring Starlink nede i beskrivelsen af den her video her. Endnu en gang tusind tak til Ubisoft for at lave den her video her i samarbejde med mig. Jeg sætter kæmpe stor pris på det. Og det hjælper mig helt vildt med at være fuld til YouTube, og tusind tak for det. Men guys, I kender rutinen. Like denne video, hvis det var, I godt kunne lide den. Dislike den, hvis I ikke kunne lide den. Kommenter nede i kommentarfeltet, hvad der var, I godt kunne lide. Eller hvis jeg ikke gerne vil se noget mere gameplay i fremtiden. Og sidst, men ikke mindst, husk at klikke abonner her på YouTube-kanalen. Hvis gerne med notifikation, næste gang, der lægger en video ud. Men med det sagt, så er det ikke så meget, man siger. Så bye bye, folkens.